Hej. Det vi skal snakke om nu, Mathias og Magnus, det er differentialkvotienten. Og differentialkvotienten, den findes i et bestemt punkt. Det man leder efter, det er for at se om punktet det er aftagende eller om det er stigende. Om væksten på sekanten, som er den grønne, den er aftagende eller stigende. Og den røde, det er tangenten. Og den kan man se her, den er positiv. Den stiger. Sådan en her funktion her, den kan kun være differentiabel, hvis den er kontinuerlig. Altså den øverste? Nej. Det vi ser her, det er, at den ikke er differentiabel, men den er kontinuerlig. Hvis der er nogle forudsætninger for, at den er differentiabel, og det er, at den skal være glat. Der må ikke være nogen knæk på selve kurven, som vi ser her. Hernede, der har vi en flot differentiabel med en tangent, der lige rører i et punkt her omkring. Og hvis vi lige går videre til næste. Her, der kan vi se, der er den ikke kontinuerlig, fordi der er et knæk. Den hænger ikke sammen. De her to, de hænger ikke sammen. Og derfor kan den heller ikke være differentiabel. Det vi nu kommer til, det er tretrinsreglen. Ja. Og der fyrer Magnus den lige af. Og i tretrinsreglen. Man bruger tretrinsreglen for at differentiere et andengrads polynomet, som bekendt har formlen f af x er lige med ax i anden plus bx plus c. I vores eksempel har vi valgt at bruge andengradsligningen f af x er lige med x i anden plus 2x plus 3, som står øverst. Trin 1, der skal man beregne delta y. Da c går ud med c, er 3 ikke at finde i nedstå eller i ligningen. Efter vi har forkortet f parentes x0 plus h minus f af x0, har vi følgende ligning tilbage. Den der står lige under trin 1. Delta y er lige med f af 2 plus h minus 2, og det bliver så til delta y er lige med h i anden minus 2h. Trin 2, der skal man beregne differentialkvotienten. Differentialkvotienten beregnes ved delta y divideret med h er lige med f af x0 plus h minus fx eller f x0 divideret med h. I vores eksempel kommer det til at hedde minus 2 i anden minus 2h divideret med h, og det kommer så til at blive minus h minus 2. Man kan se minus h i anden, den har vi skiftet ud med x0, og vores h, vi har 2h, men de er minus, så det hedder minus 2h. Pis. Okay. Og trin... Ja, vi kører videre. Trin 3. I tredje trin undersøger man, om delta y har en grænseværdi, hvis h går mod 0. Der tager du så et limes af parentes minus h minus 2, som så er minus 2. Da h går ud med 0, fjerner man det bare. Da grænseværdien findes af f differentiabel i punktet 2, så f mærke 2 er lige med minus 2. Det vil sige, at væksten af vores differentialkvotient i punktet 2 er aftagende med minus 2. Bam! Mange tak.